Hej alle sammen, velkommen til. Det er No Guns her. Og ja, i dag, det skal simpelthen på Walker Festival 2023. Det her er faktisk sjovt nok, hvad jeg kan huske er faktisk min sådan første rigtige Walker Festival vlog nogensinde. Fordi jeg lavede en sidste år, men der var til Supernova også, sådan lige en enkelt det var det sådan en halv Supernova vlog, halv Walker Festival vlog, så ja. Men udover at det også er min første rigtige Walker Festival vlog, så bliver det her samtidig også min sidste Walker Festival som frivillig. Og grunden til det er simpelthen fordi, at i år bliver jeg 26, og der efter det er for gammel til at komme på Walker som frivillig, så ja. Så du en ben det der. Jeg er gammel. Jokes til side, det er i hvert fald min sidste Walker Festival i hvert fald, så det bliver sgu ikke rigtig, det bliver sgu både sjovt og mærkeligt samtidig, fordi altså, det bliver fedt at komme til Walker Festival i dag, men samtidig bliver jeg også lidt nederen skulle sige farvel til alle mine gode venner og kammerater og veninder udefra. For jeg ser faktisk mange af dem som min anden familie, så det er sgu ikke sjovt. Men jeg må komme videre på et tidspunkt, så nå, men jeg tænker lidt, at jeg vil forpakke alle tingene. Jeg skal i hvert fald både have min, mobil med her, så min powerbank, og så mit kamera her selvfølgelig også, og så har jeg en taske her, det hele skal ned bare med kamera på det ene nede i. Jeg har også nogle enkelte batterier dernede til tilsætte kamera, så det ikke gør noget spil, og eller ikke gør noget, så det ikke mister optagelse eller mister batteri lige pludselig, og ja, lige måde det. Og lige til at sige, det er også, at jeg kommer i hvert fald til at være der begge dage. Jeg både her i dag, fredag den 25. august, og så kommer jeg også til at være der i morgen også, som er forløbet den 26. august om lørdagen. Ja, I ved, hvad jeg mener lige meget om det. Men ja, jeg tager selvfølgelig bussen derude, fordi det er nemmest at gøre det, synes jeg. Og så går jeg film derefter, så ja, i morgen kan jeg til bussen, men lige meget med det. Jeg tænker bare, vi ses derude, eller vi ses der på vej, så hej. Eller ses lige lidt. Okay, så fanges lige hurtigt en status her fra mig af. Jeg kom cirka for 2 timer siden, og vi er stadig i gang med forberedelserne. Eller ikke snart nu, lige nu slapper jeg bare lidt af, fordi at jeg skal lige slappe ned, inden jeg begynder på noget mere. Jeg belærer meget, hvis der er musikken på styr, men ja, lige meget med det. 19, så det er cirka en time, der jeg tror. Ja, lige meget med det. Udover det, så var det også med, at hovednavnet i morgen, der hed den skal høre, de har så aflyst af nogle personlige grunde, jeg vil gå ind på desværre. Eller, ja, lige meget med det. Men de har så fundet en multibil i stedet for, som er en af der så regi og som pladselskaber også, skulle meget gerne mene. Så han kommer i stedet for, så ja. Men ja, jeg tænker lidt, at jeg bare lige vil. Ja, jeg filmer den, når der er noget at filme igen, så yes. Så rigtig mange velkommen til jer, og byd fanden meget velkommen til Sprittet. Sprittet! Og så husk at nyde det. Tilbage, lukker dig ud, kommer nok ikke tilbage. Så det er udueligt lortested. Jeg sætter mig op på det næste sæt. Når de ved, at det er
Godmorgen folkens, så er det sgu på næste dag. Og jeg er fucking smadret efter i går. Altså jeg tog lidt tidligere hjem. Jeg havde planer for at tage mig klokken 2 cirka, men jeg gjorde det allerede inden klokken 12, altså inden klokken midnat nemlig. Klokken er lige nu så næsten 1, som vi kan se det. Kan jeg se det? Det kan jeg godt, hvis jeg lige den gider fokusere. Sådan der. Det er i hvert fald 12:52 lige nu. Og jeg tager sikkert ud her i eftermiddag, så og hjælper nogle ting derude, og så tager jeg nok igen hjem klokken lige midnat, så ja. Men ja, i forhold til i går, der tog jeg jo bussen, men de kører ikke lige her i dag desværre. Så jeg bliver nok nødt til at at tage, fortoget, altså gå, så. Jeg tænker bare, at vi ses, når jeg skal afsted, så ja. Ja, så skulle vi til dag. Jeg valgte at tage en lille smule tidligere hjem i går, fordi at jeg simpelthen var bare fucking træt i hovedet, så ja. Ja folkens, det var så det. Husk selvfølgelig at like den video, hvis I kunne lide den selvfølgelig. Husk at komme til at synes om den, give noget konstruktiv kritik, alt det der. Og jeg husker også at subscribe for flere videoer, og husk også at trykke på klokken, så I ikke går klip af, hvornår jeg lægger en ny video ud. Og ja, så gerne at se ind. Peace!